Velkommen til den første episode af vores støvletest. Det her er et helt nyt koncept på vores kanal, hvor vi tester alle de støvler, vi har kendt gennem tiden. Vi kommer til at teste støvlerne, og vi kommer til at vurdere på 3 forskellige kriterier. Komfort og stabilitet, overdelen og underdelen. Og så går du i dybden med en nørdedel, hvor du forklarer om de teknologier, der er blevet brugt på støvlen. Og det, der skal siges i forhold til det her med vores støvletest, det er, at vi har meget forskellige fødder. Hvis vi lige kan vise forskel, så kan I se, der er lidt forskel på størrelse. En størrelse 47 og en størrelse 40,5. Og også på bredde, højde på vrist. Så alt efter hvilken fodtype du selv har, så kan du vælge at lytte til den lidt mindre smalle fod, eller den lidt tykkere brede fod. Den støvle, vi skal teste i dag, er Nike Mercurial Vapor 10. Vapor 10 udkom i 2014 sammen med Superfly 4, som var den mest populære af støvlerne. Det her var en fortsættelse af Nikes Vapor-linje, som startede tilbage i 2002. Vapor-linjen blev indført til den spiller, der gerne vil have høj fart og meget kontrol over bold, og dermed også en letvægtstøvle. Og ligeledes er den 10. generation af Vapor det også, med en vægt på kun 191 gram. Den her støvle er spillet i af spillere som Hazard, Coutinho, Zlatan og Modric, som alle sammen er tekniske spillere. Og nu til lidt nærmere kig på, hvad Vapor 10 egentlig er bygget op af. Og nu til en lidt mere detaljeret gennemgang af Vapor 10. Vapor 10 introducerede for første gang en One Piece upper, som skulle sikre, at man ikke får de her irritationer og folder, som man har gjort på de tidligere Vapor 9 med den mere traditionelle pløs. Selve strukturen er også ændret. Her har de fået noget, der minder om en sikkerhedssele, som går fra indersiden af støvlen og op mod snørebåndene, som gør, at når man strammer snørebåndene, kan man lave de her hurtige, gode sving, uden at skride rundt ind i støvlen. Noget, de har ændret på Vapor 10, er deres Speed Control Tech, som nu i stedet hedder Microcontrol. Det bygger lidt på de samme principper med at have den samme høje kontrol i høj fart. Det har de lavet om, så det får en mere ro overdel og skulle give lidt mere grip på bolden, når man løber stærkt med den. Noget Nike har valgt at bygge videre på er deres Station OLM 12 Synthetic Material, som giver den her følelse af at være helt tæt på bolden med deres kun 1,2 mm tykke overdel. Det bygger det videre på for Vapor 9. Noget andet, de også bygger videre på for Vapor 9, er deres ACC, All Conditions Control, som skulle give den samme teknik og samme kontrol over bolden, uanset hvilket vejr man spiller i. Noget helt andet, Nike har forændret, er deres underdel. Det er nu en nylonbund, som skal give en mere stabilitet og mere fleksibilitet, som gør, at det vil få en bedre acceleration og føles, at du accelererer endnu hurtigere end på Vapor 9, som har haft den her glasfiberbund. En anden ting, hvor underdelen Nike også har forændret, det er deres knopsystem. De er gået væk fra deres 2 knopper, som de tidligere har haft på Vapor 9 og Vapor 8, til nu at have 4 knopper igen, som skulle øge balancen og blandt andet øge balancen ved acceleration. Noget andet, de også har ændret ved deres knopsystem på Vapor 10, er, at de har fået lidt mere kantede og vinklede ydersideknopper, som sammen med deres 3-knops cirkelsystem på indersiden her, skulle være med til at give en bedre acceleration og være med til at give nogle bedre vendinger og sving. Så selvom Superfly 4 tog det meste af opmærksomheden, har jeg stadig rimelig høje forventninger til Vapor 10. Så jeg ser, om den lever op til det i vores test. Det første vurderingskriterie, vi tager hul på i dag, det er komfort og stabilitet. Jeg har en meget bred fod, så det her sikkerhedssele-halløj-koncept, som Nike introducerede med den her Vapor 10. Jeg kan egentlig meget godt lide One Piece upper-konceptet, men jeg er ikke så meget for det her sikkerhedssele-koncept. Men det er også fordi min fod, den kommer ofte til at gøre støvlen så bred, så man så det her sikkerhedssele-koncept ikke virker. Det kommer ikke til at fungere. Fordi min fod passer slet ikke med sålen. Jeg ved ikke, hvordan det er med lidt. Der har jeg lidt anderledes, for der har jeg en smallere fod, så jeg synes faktisk, det fungerer meget godt. Men jeg synes, her øverst, hvor der er det her One Piece op og ligesom slipper lidt, der synes jeg, at det bliver meget svagt. Så jeg synes ikke, at foden holder så godt fast heroppe, og oftest bliver jeg nødt til at stramme den flere gange under en træning eller en kamp. Og det her med, hvad kan man sige, komforten, jeg synes egentlig, den er meget rar at have på, fordi materialet af det her... Ja, det er dejligt blødt og lækkert. Station OLM 12 Synthetic Material, det er egentlig ret rart at have på. Det er blødt, det giver sig. Selve pasformen på støvlen kan jeg rigtig godt lide. Jeg er også en vapor-dreng,
Så ligesom de andre foregående modeller, så passer den her også rigtig godt til min fod. Der er altså totalt modsat. Den her passer ikke så godt til min fod. Og jeg tror, at grunden til, at jeg godt kan lide at spille i den, er fordi min fod har vendt sig til at spille i støvler, der ikke er super komfortable. Fordi den er meget smal, den her støvle. Hvis jeg skulle have en Vapor, der passede bedre til min fod, skulle det være Vapor 14. Præcis. Som er en lidt bredere version af Vapor. Og det var en af mine had-Vapor-filen, netop var lidt bredere. Lige en sidenote til det her med komfort og stabilitet. Den har det her med at afskalle i hælen, og det kan godt irritere lidt. Det er ikke fordi, det giver vabler, synes jeg ikke, men det er lidt irriterende. Ja. Og så har jeg også det her, når du har en bred fod, så føler jeg lidt, at jeg skøjter rundt i den, fordi jeg udvider den sådan her allerede, så den ser sådan her ud med min fod. Og så føler jeg bare, at jeg glider længere ud, fordi der er ligesom ikke den her kop, som altså solen holder fast ved foden. Fordi min støvle den går ud over, eller min fod går ud over, og derfor så føler jeg nogle gange, at jeg glider rundt i den, hvis jeg skal lave vendinger. I slutningen af de her vurderingskriterier kommer vi til at give dem en vurdering fra 1 til 5, alt efter hvad vi synes om støvlen. Og vil du lægge ud nu? Det kan jeg godt. Jeg vil starte med at give den 3,5. Det er lidt over middel, for jeg synes egentlig, det fungerer rigtig fint. Men som sagt, så synes jeg, at den slap lidt heroppe i toppen og blev nødt til at stramme snørebåndene op i toppen flere gange i løbet af en træning eller en kamp. Og derfor får den ikke en højere rating af mig. Jeg ligger på 3 lige ud på grund af min fod til dels, men egentlig taget, at det der med, at den kan give sig, selvom du har en bred fod, det er jeg meget godt tilfreds med. Og jeg tror også, at hvis jeg fik lov til at spille den her i længere tid, og fik lov til at spille den til, så tror jeg også, min, hvad kan man sige, begejstring for komfort og stabilitet vil blive højere. Og nu til det andet vurderingskriterie, som er underdelen. I forhold til underdelen, der synes jeg egentlig, det her treknopsystem, som du har introduceret med den her cirkel, jeg ved ikke, om det bare er noget overtroisk i mig, men jeg synes egentlig, man vender ret godt i den. Så på det punkt i forhold til vendinger, synes jeg, det er en fed støvle. Det der er med det i forhold til vendinger, som også har lidt med komfort og stabilitet at gøre, det er, at jeg synes, jeg glider lidt i støvlen, når jeg så skal lave en hård vending. Og jeg synes, nogle gange, der mangler lidt grip i selve banen. I forhold til kontrol, hvis jeg har bold under foden, der synes jeg, den fungerer perfekt. Og jeg synes, den er rar og hvad kan man sige, kontrollere bolden med sin fodsål. Jamen, jeg synes egentlig også, den er rigtig fin. Jeg synes ikke helt, jeg lægger så meget mærke til det her med treknopsystemet i cirklen her. Men til gengæld kan jeg rigtig godt lide de kantede og mere vinklede ydersideknopper. For jeg føler, når man laver en vending ved sidelinjen, hvor man vender ud og så ind igen, der synes jeg, at den har en rigtig god acceleration efterfølgende. Og jeg synes, man får et godt grip i banen, så man ikke bare fortsætter ud over sidelinjen. Og selve underdelen ellers med den her nylonbånd, kan jeg meget godt lide. Den føles meget fleksibel, og den giver også en god stabilitet, når man løber med den. Ligesom vi gjorde i den første del, der vurderer vi den her fra 1 til 5 her til sidst. Jeg vælger at give den 4. Det er igen lidt over middel. Jeg synes, den har rigtig mange fine ting, og den nye nylonbånd synes jeg fungerer rigtig godt. Ydersideknopperne er blevet med at vinkle, synes jeg også fungerer rigtig godt. Det her system heroppe i toppen, det ved jeg ikke helt. Det gør ikke nogen skade. Så overall synes jeg faktisk, at det er en rigtig, rigtig fin underdel. Jeg er meget enig. Jeg har også valgt at give den 4. Hvis jeg skulle være højere, så skulle det være fordi, at støvlen var bredere. Og at det her, selve sålen var bredere og passede til en bred fod. Men ellers så synes jeg, at det meste af det fungerer. Nu til det tredje og sidste vurderingskriterie, som er det, jeg har glædet mig allermest til på lige præcis den her støvle. Det har jeg også. Overdelen. Jeg er vild med den her overdel, og jeg synes, det er ærgerligt, at den ikke er der mere. Altså, fordi det er virkelig en fed overdel. Jeg har sjældent oplevet en støvle, hvor man har så meget touch med bolden, også fordi den er jo så tynd, og det er bare blødt, og du kan simpelthen, hvis du kører din finger over, så kan du også mærke, at det hænger altså bare fast. Ja. Der er godt grip i. Og nu var vi ude og prøve især at skyde med den, og jeg synes, den var vildt fed at skyde i. Jeg er egentlig meget enig med mange af tingene. Jeg synes, den har en virkelig lækker, blød og tynd overdel, som gør, at man får et rigtig godt touch på bolden. I forhold til skud, der føler jeg, at den er meget ligesom så mange andre støvler, eller mange andre Vapor-støvler. Og derfor er den ikke skudmæssigt noget sådan specielt for mig, frem for de andre Vapor, der har været. Det her One Piece upper, det gør, at det er en helhed, og det er, at den ikke gnaver. Men det giver også en mere, hvad kan man sige, glat føling, når du ligesom har støvlen på. Det synes jeg er virkelig rart. Lige præcis. Også fordi du føler ikke, at der er et snørebånd eller noget som helst, der lige
Det er lidt irritere eller frustrere eller på en eller anden måde. Det er jeg egentlig helt enig med. Altså, jeg synes også, det fungerer rigtig godt. Og den har et lille stykke anderledes med materiale, som kører rundt ved det her One Piece upper. Og jeg ved ikke, om det kan have nogen effekt på i forhold til, hvordan blødheden i selve støvlen er. For jeg synes, det gør et eller andet for, at touchet bliver bedre, og man kan bevæge tæerne mere inde i støvlen. Nu skal vi give en overordnet vurdering på overdelen. Jeg synes, den skal 4,5. Det er næsten det højeste. Jeg synes, rigtig mange ting spiller for den, og også derfor den får 4,5. Det sidste, den mangler, er, at selve snuden må godt have været lidt højere, fordi så føler jeg, at man kan bevæge tæerne lidt mere ind i den og give et lidt bedre touch på bolden. Men det er en minimal ting, og derfor synes jeg, at 4,5 er en rigtig god vurdering for den her. Jeg er meget enig, og jeg har også givet den 4,5. Også fordi jeg synes, at det skal være noget latterligt exceptionelt, hvis man skal have 5 for overdelen. Ja. Men den er så veludført i sin overdel på grund af materialet og på grund af, den her One Piece upper. Så derfor synes jeg, at 4,5 er en rigtig fin karakter at give. Og det er jo også en af de mest populære støvler, der stadigvæk sælges som resale støvler i dag. Her til sidst, der kører vi lige en overall vurdering af de 3 vurderingskriterier, og det er også her, hvor vi kommer til i fremtiden at have sådan en liste med støvler, alt efter hvor vi rangerer dem, så vi kommer til at have en hver. Grunden til, at vi ikke har listen med i dag, det er, fordi det vil være sådan lidt mærkeligt, at det er den bedste og den værste støvle, vi nogensinde har testet, i og med det er den første episode. Men hvis jeg skal lægge ud med den overall vurdering, så vil jeg give den 4 ud af 5. Jeg synes, det er en mega fed støvle. Hvis den skulle have fået 5 for mig, så skulle der lige have været lidt mere af det her med, som du sagde, pløsen, som er en One Piece upper, men den slipper til sidst. Den skulle lige have været lidt bedre. Og så synes jeg også, der er noget her ved hælen. Jeg kan se, at den her støvle, den har været brugt af andre end mig, i og med, at den er købt brugt. Og der kan man se, at den har sådan lidt afskalninger, og det synes jeg var en lille smule irriterende. Så der er noget i forhold til kvaliteten, men overall en mega fed støvle, og hvis jeg skulle have givet den højere, så var det helt klart bredden og min pasform til min fod. Så det er lidt mere personal opinion der. Det er det. Ja. Ellers, hvis man har en smal fod, så synes jeg, det er en fantastisk støvle. Ja. Det med, at den skaller lidt i hælen, det er Vapor været kendt for det er gjort i rigtig lang tid med, at den hurtigt kommer til at skalle i hælen. Og i hælområdet her, ved kanten og ved anklen også. Og det er lidt irriterende. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg spiller så meget Vapor, at jeg bare har været vant til det, og jeg så ikke rigtig har tænkt over det. Men som overall-vurdering, der har jeg også valgt at give den 4. Jeg synes, der er rigtig meget, der fungerer for den. Især overdelen er virkelig lækker. Underdelen, der er der et eller andet, der ikke helt er godt. Jeg synes, man kommer lidt for langt ned. Jeg ved ikke, om det er, fordi knopperne er lidt kortere på Vapor 10 end på nogle af de andre Vapor-modeller. Og så også det her, som du også sagde ved pløsen, ved det her One Piece upper, at den slipper i starten. Det er også lidt irriterende. Men 4 er også en rigtig flot vurdering, og er over middel. Ja, men helt klart. Ja. Det var vores første støvletest med Vapor 10. Hvis I vil se flere støvletest i fremtiden, så følg med, like og subscribe. Toodaloo! Toodaloo! Toodaloo!